springfyrene. Loppen, græshoppen og springgåsen ville engang se, hvem af dem, der kunne springe højst, og så inviterede de hele verden, og hvem der ellers ville komme at se den stads, og det var 3 ordentlige springfyre, da de kom sammen i stuen. Ja, jeg giver min datter til den, som springer højst, sagde kongen, for det er så fattigt, at de personer skal springe om ingenting. Loppen kom først. Den havde sådan nette manerer og hilste til alle sider, for den havde frøkenblod i sig og var vant til at kunne omgås med mennesker, og det gør nu meget. Nu kom græshoppen. Den var rigtig nok betydeligt sværere, men den havde dog ganske god skik på sig og var i grøn uniform, og den var medfødt. Desuden, sagde personen, at den havde en meget gammel familie i det land Egypten, og at den herhjemme var højt vurderet. Den var taget lige fra marken og sat i et korthus, der havde 3 etager, alle sammen af herreblade, der vendte den kulørte side indad. Der var både døre og vinduer, og det skårede ud i livet på hjerterdage. Jeg synger således, sagde den, at 16 indfødte fårekyllinger, der har levet fra små af og dog ikke har fået korthus, har ved at høre mig ærgede sig endnu tyndere, end de var. Begge to, både loppen og græshoppen, gjorde således godt rede for, hvem de var, og at de troede, de nok kunne ægte en prinsesse. Springgåsen sagde ikke noget, men man sagde om den, at den tænkte desto mere, og da hofhuden var snøftet til den, indestod han for, at springgåsen var en god familie. Den gamle rådmand, der havde fået 3 ordner for at tie stille, forsikrede, at han vidste, at springgåsen var begavet med spådomskraft. Man kunne se på ryggen af den, om man fik en mild eller en streng vinter. Og det kan man ikke engang se på ryggen af ham, der skriver almanakken. Ja, jeg siger nu ikke noget, sagde den gamle konge, men jeg går nu sådan altid og tænker mit. Nu var det springet om at gøre. Loppen sprang så højt, at ingen kunne se det, og så påstod de, at den slet ikke havde sprunget, og det var lumpent. Græshoppen sprang kun halvt så højt, men den sprang kongen lige i ansigtet, og så sagde han, at det var enkelt. Springgåsen stod længe stille og betænkte sig, men troede til sidst, at den slet ikke kunne springe. Bare den ikke har fået ondt, sagde hofhunden, og så snøftede han igen til den. Rutsch! Sprang den et lille skvæt spring hen i skødet på prinsessen, der sad lavt på en guldskamme. Da sagde kongen, det højeste spring er at springe op til min datter, for det er det fine af det. Men slidt hører der hovedet til at falde på, og springgåsen har vist, at den har hoved. Den har ben i panden. Og så fik den prinsessen. Jamen, jeg sprang dog højst, sagde loppen, men det kan være det samme. Lad hende kun have den gåserede med pind og ben. Jeg sprang dog højst, men der skal i denne verden krop til, for at de kan se en. Og så gik loppen i fremmede krigstjeneste, hvor man siger, at den blev slået ned. Græshoppen satte sig ud i grøften og tænkte over, hvorledes det egentlig gik til i verden, og den sagde også, krop skal der til, krop skal der til, og så sang den sin egen bedrøvelige vise. Og det er den, vi har taget i historien, som dog gerne kunne være løgn, om den endog så var trygt.